Har du uønskede gæster i dit hus? Mus ødelægger, de går i maden, i tøj, bider i elektriske kabler, rør, bygger reder i dit hus og formerer sig virkelig hurtigt. Rotter er bærere af diverse sygdomme og efterlader dårlig lugt. Mår larmer om natten og ødelægger din isolering på loftet. Suicino har løsningen Ultralyds gnaveskrammer. Ultralydsskrammeren udsender høje frekvenser, som effektivt skræmmer uønskede gæster væk. Den er nem at sætte op og bruge, sættes op i et område, hvor du ved, at dyrene opholder sig, og den er klar til brug med det samme. Ultralyden kan ikke høres af det menneskelige øre. Genopret roen i hjemmet takket være denne smarte løsning uden at skade dem. Tag en nu og oplev forskellen med Suicinos løsning.